den her øvelse er til ondt i nakken. Og det jeg vil vise dig, det er, hvordan du kan lave den som udgangspunkt, og hvordan du så kan bygge på, hvis du skal have mere og mere ud af den, eller du ikke får nok ud af det første, vi gør. Det første, du skal gøre, det er at sætte dig til rette på en god stol med et fast ryglæn. Så skal du kigge lige ud, eventuelt finde et punkt, der er sådan lidt skråt nedad, og så fixere blikket på det. Nu prøver jeg at vise dig, hvordan du gør, og så prøver jeg at vise dig løbende, hvordan du bygger mere og mere på. Du skal lave en 8-10-12 stykker af dem, og jo flere du laver, jo mere kan du højst sandsynligt tillade dig at trække dit hoved bagud. Husk, du skal ikke starte med at lægge hovedet bagover, du skal ikke lægge hagen helt ind til brystet, men du skal føre hovedet bagud. Jeg prøver lige at vise det igen. Er du så der, hvor du har fået for lidt ud af den her øvelse, eller synes du bare har lyst til at se, om du kan få mere ud af den, selvom den kun har haft en god effekt på din bevægelighed og dine smerter, så prøv at sætte en hånd op på hagen. Og når hovedet så er langt bagud, så trykker du med hånden. Du kan også lægge endnu mere pres på, eller se om du kan komme endnu længere bagover, men så kræver det, at du begynder at lægge hovedet en lille smule bagover. Og for at gøre det, så skal du først og fremmest langt tilbage, som jeg lige har gjort nu. Når du så er så langt tilbage der, som du kan komme, så lægger du hovedet bagover. Det prøver jeg lige at illustrere for dig her. Ønsker du at komme så langt bagover, som du overhovedet kan komme, så skal du igen have gang i din hånd, og du skal dreje hovedet en lille smule fra side til side. Bare sådan en lille centimeters penge fra side til side, mens du hele tiden forsøger at komme længere og længere bagover. Så langt tilbage. Hovedet bagover. Mens du har hånden på. Og op igen. Vi tager den lige en gang til. Bagud, og hovedet bagover. Og op igen. Det her, det må godt gøre en lille smule ondt, eller være en lille smule ømt for din nakke, men bagefter, der skal du helst opleve, at du har færre smerter, og at du har mere bevægelighed. Du gør det her en 4-5, måske endda 6 gange om dagen. Og så laver du med de her 8-12 stykker gangen.